Den her video kommer til at handle om værktøjerne. Hvad er det for nogle værktøjer, vi bruger, og hvad er det for nogle værktøjer, vi ikke bruger? Jeg skal nok vise jer det. Jeg forklarer jer det ikke i den her video. Det gør vi i de efterfølgende videoer med det enkelte stykke værktøj. Først og fremmest så skal vi selvfølgelig bruge enten en valp eller en hund. Det har jeg så her, Wilma. Hun tykker lidt på sådan en eller anden ting. Men vi skal bruge en hund. Det var nummer et. Så skal vi også bruge et halsbånd. Det var nummer to. Og der er en vips, det skal I ikke bruge. Sådan et halsbånd her, det skal jo skiftes. Og køb det gerne sådan, så at I kan tage det helt ind, altså i det inderste hul. Luk den, sådan her. Bang, og ind på plads. Det var ikke for, at jeg skulle vise jer, hvordan det var, men nu viser jeg bare lige det her. Og så kan I se, når jeg så tager den her på, og siger, at den er jo for stor. Den er jo for stor til mig. Og den skal egentlig passe sådan, så det er, at du kan få to fingre ind under. Så passer den. Et halsbånd, de skal skiftes. Sådan så kører man jo bare ud i det næste hul, næste hul, næste hul, og så skifter man halsbånd. Det vi ikke bruger, skal jeg lige sige med det samme, det er, at vi bruger ikke en sele. Det kan I gøre senere. Når jeres hund er på plads omkring de alle seks øvelser, og når jeg siger på plads, så er det ikke fordi, at det er, at du har trænet dem, så er det fordi, de er på plads. Så når jeg vækker dig om morgenen og ringer og siger, eller om natten, og siger øvelse 3, så siger du lige et øjeblik. Og det samme gælder med din hund. Når du vækker den om natten og siger øvelse 2, så er lige et øjeblik. Så stærkt skal det sidde. Så kan du tage en sele på. Det er det. Så vi bruger altså halsbånd og forklarer om, hvordan det virker. Vi skal også bruge en snor. Den er 2 meter lang. Det her er et træktov til en hest. Det ligger godt i min hånd. Man kan bruge alt muligt i min verden. Så skal det bare være noget, der er rundt og der ligger godt i din hånd. Og I kan se, at jeg har en tykkelse i forhold til det her. Og i forhold til det her, så har den her jo en god tykkelse. Jeg har taget kabinhagen af, boldsaks på, taget en ny en på her, fordi I kender godt dem der gør sådan der. Det virker bare ikke lige så godt. Og man kan få de her i store og små, alt efter man har store eller små hunde, ikke? Så man kan få dem. De er 2 meter lange, det er de altid. Sådan nogle træktov til en hest. Så det er super cool at komme til at arbejde med. Det kommer til at arbejde rigtig meget med. Så har vi også, det var en snor. Vi har en snor mere her. Den er så mellem 3 og 3,5 meter, den her. Det er det, vi kalder for en langline. Så lang er den jo ikke, men den er ja, 3,5-4 meter. Og der kan I se her, der har jeg gjort det samme. Den er bare mindre, den her kabinhane. Og det er jo fordi, at jeg skal bruge den til en valp. Hvis det nu havde været til en større hund, så kunne I sagtens have en større en på. Det er jo ikke det her, det handler om. Det handler om, hvordan bruger vi det her. Jeg laver sådan en her, en lykke, så jeg kan tage den ind, sådan her, og så kan jeg egentlig, fordi så har jeg mine hænder fri. Super praktisk. Jeg skal ikke forklare jer så meget om, hvordan I bruger det, men det skal I altså se at få brugt, ikke? Eller få købt. Så bruger vi også den her. Den er 8-10 meter lang. Den er våd, den her, så derfor er den lidt tung. Der er også en lille kabine hen på. Jeg har også med store på, hvis vi har store hunde. De er 8-10 meter lange, og det bruger vi til, når det er, at vi er i gang med træningen. Det viser jeg jo selvfølgelig. Så det, vi skal have indtil videre, det er et halsbånd, en hund, 3 forskellige snore i det her. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Så har vi selvfølgelig også en godbidspose, og lad være at gå ned på udstyr, forstået på den måde. Det skal være sådan, at det er, at vi kan få hånden ned i. Altså, de der små, hvor hullerne er for små, glem det. Det er ikke, du fumler med det. Du skal simpelthen kunne få din hånd ned i, også når du er en voksen mand og kan få din hånd ned i. Jeg er ikke stor, men voksne mænd skal altså også bare kunne, fordi det er noget, der bare skal rulle. Så det er rigtig, rigtig godt. Og køb gerne sådan en, du lige kan klemme ud over. Du kan se, nu sidder jeg bare her, jeg behøver ikke at tage bæltet af, jeg kan bare lige klemme den ned over, og så sidder den her. Bum. Super godt. Vi skal selvfølgelig også bruge godbidder. Det er klart. Vi bruger masser af godbidder. Og det handler ikke om, at det skal være en stor godbid. Det handler om, at det bare... En godbid er altså noget, man ikke tykker på. En godbid er noget, man får, sluger og siger, hey, har du en til? Ja, det har jeg. Lige et øjeblik. Så i hendes tilfælde, fordi hun er valp, og I kan godt se, hvor små de er i forhold til min lillefinger her, hvor små den, eller hvor lille den egentlig er. Og når jeg så belønner hende i de fleste tilfælde, hun er så lille, så halverer den rent faktisk. Så det er kun halvdelen, hun får, så ikke hun skal tygge på det. Det er jo ikke et måltid, jo. Så skal vi også bruge forskellige snacks. Prøv at høre, det behøver ikke være de her snacks.
Det kan være alle mulige snacks. Men det vigtige, det er snacks, som hun lå tykket på en derhenne lige før. Det var sådan en her. Den er sådan lidt hård, lidt blød, lidt hård. Det tager lidt tid at spise den. Når vi skal lave alene hjemmetræning, er det vigtigt, at vi bruger nogle snacks, der tager lang tid at spise. Så det er det. Det skal vi bruge. Så det, vi har her, det er helt simpelt. En hund, en valp, et halsbånd, 2 meter snor, 3,5-4 meter snor og 8-10 meter snor. Så det er 3 forskellige slags snore. Godbidspose, godbider og forskellige snacks. Så er der også ting, vi ikke skal bruge. Der er rigtig mange ting, vi ikke skal bruge. Jeg nævnte det jo før. En single. Det skal du ikke bruge nu. Jeg skal nok forklare dig senere, hvis du har lyst til at bruge en single. Du skal ikke gøre det i indlæringen. Slut færdig, fordi vi skal arbejde med hunden ind i hovedet. Og som udgangspunkt, når det er, at vi kommer til at lave nogle fejl, og det gør vi, og det gør vi i træningen, det kommer I også til, sådan er det, så begynder hunden at trække, og så man siger, ja, så er hele trykket jo på. Prøv at høre her, det forklarer jeg om, når vi kommer senere. Glem det. Halsbånd. Så er der også ting, vi ikke skal bruge. Prøv at komme med herover. En bold. Vi skal ikke bruge en bold. Som i, vi skal ikke bruge en bold. Vi skal ikke køre hunden op i energi. Det handler ikke om fuld knald på. Vi skal heller ikke bruge en bold med en, du ved, den her kaste. Ej, var den dog behændig at kaste den her. Det er nemt. Og så kan hunden piske ud efter den. Glem det. Vi arbejder ikke med det. Forestil jer, at bolden ikke var der, og det bare var et træktov. I kender den her med en knude i hver sin ende. Og så du sidder og laver trækkeleg. Glem det. Så du får aldrig træningen, vores træning, til at lykkes ved at lave alt det her. Jeg skal nok vise jer alternativer til, hvordan vi kan gøre det her. Så bold. Trækkeleg. Glem det. Bamser. Bamser er for menneskebabyer. Bamser er ikke for hunden. Hvis du må bide i en bamse, så må du også bide i en pude, så må du også bide i tøj, så må du også bide i, jamen den er tryg, og den hygger sig, og den ødelægger den ikke, og den har altid haft den her bjørn, og det er den eneste, den ikke ødelægger i hele verden. Jamen den ødelægger alle de andre. Prøv at høre, det er stress, det er ikke godt. Giv den nu kødben for slagteren, ikke? Det er et rigtig godt alternativ. Så vi bruger altså ikke bamser. Det giver noget skidt ind i hunden, og det skal vi ikke have. Og bolde, og pinden i øvrigt også. Det er helt glemt. Jeg henter lige en pind. Bum, bum, bum. Det er der. Her er der en pind. Vi kaster altså heller ikke pinden. Nu er den så godt nok stor til hende. Men vi kaster ikke sådan nogle små nogen. Vi kaster heller ikke de der afsted. En hund må gerne, skal jeg lige sige, ligge tyk i en pind for sig selv. Du er aldrig en del af det. Så det er ikke et stykke værktøj, du skal bruge overhovedet. Det er, kan være verdens bedste tandbørste. Du ved, den ligger og renser tænderne. Men det gør de gode kødben altså også. Så det her, ud med det. Og det samme gælder det her. Shit, ud med det. Det skal vi ikke bruge. Så det var værktøjerne. Og så skulle I være klar til, og egentlig, hvordan bruger vi de forskellige værktøjer. Så det glæder mig til at vise jer. Vilma, kom skal jeg. Ja, det var godt.